Hej og velkommen her i mit køkken, hvor jeg i dag skal lære jer at lave nogle meget simple flødeboller. Det er nogle inside-out flødeboller for i virkeligheden at demonstrere, hvor nemt man kan lave nogle vellykkede flødeboller. For jeg tror, vi alle sammen ved, at det er sendt direkte fra helvede det her med at overtrække flødeboller i chokolade. Så det dropper vi i dag. Vi laver dem i den omvendte version. Til det skal vi bruge en gang kransekagemasse, og det vil jeg lige lægge ud med. Jeg rører lige sådan en tyk glasur af æggehvide og flormelis, som jeg skal hælde sammen med marcipanen lige om lidt. Så der er altså ikke noget med at være sart her, fordi det er altså bare direkte ud på bordpladen og ned i massen med fingrene. Sådan der. Og det er rigtig snasket, og det bliver rigtig snasket. Det hele pointen. Det er vigtigt, at jeg hælder den her glasur langsomt ind i marcipanen lidt ad gangen, så jeg får en jævn masse. Hvis jeg prøver at ælte det hele sammen på en gang, så bliver det klumpet. Nu har jeg vasket hænder, så jeg bedre kan håndtere min sprøjtepose. Og så fylder jeg lige den her jævne masse heroppe i. Det er ret vigtigt at bruge en stofsprøjtepose, fordi den her kransekagemasse er meget fast i det. Så hvis jeg bruger en af plastik, så vil den højst sandsynligt bare lave hul på plastikposen i stedet for at komme ud af spidsen. Så har jeg fundet min bageplade frem og beklædt med lidt bagepapir. Jeg hæfter lige bagepapiret. Sådan der. Så bliver det liggende, mens jeg sprøjter de her toppe op. Jeg skal have lavet nogle bunde til flødebollerne, så de skal være sådan 5-6 cm i diameter, og de skal være store og flade nok til, at der kan stå et jordbær ovenpå bagefter. Nu skal de bare en tur i ovnen, til de er flot gyldne. Nu har jeg fået min kransekagebund ud af ovnen, og de er kølet helt af, og så er de dejlige lysebrune her under bunden. Helt perfekte, som de skal være. Jeg lovede jo, at det skulle være nogle rigtig nemme inside-out flødeboller, hvor vi ikke skulle lege med chokoladeovertræk, og derfor så har jeg simpelthen valgt at gøre det, at de her kolde jordbær, som er skyllet og dubbet tørre, de skal dyppes i noget smeltet chokolade, og det skal så placeres ovenpå, hvorefter vi overtrækker med flødebolleskum. Så det vil jeg gå i gang med. Til de her chokoladeovertrukne jordbær, så skal vi jo bruge noget smeltet chokolade. Og man kan faktisk godt smelte chokoladen direkte i en lille gryde ved meget lav varme. Det er bare vigtigt, at det er lav varme, så ikke at chokoladen den bliver så varm, at den ikke vil sætte sig. Mens chokoladen den lige smelter ved super lav varme her, så laver jeg mit flødebolleskum. Jeg har gang i alt muligt her. Jeg er ved at overtrække jordbær, og jeg har lige kogt en sirup til min flødebolleskum, men den skal jeg lige have sat i gang. Og heroppe har jeg æggehvide og en lille smule sukker, og når det begynder at skumme, når jeg sætter den i gang med at piske, så tilsætter jeg den her sukkerlag i en meget tynd stråle, og så skal det piske til det er stuetemperatur. Det tager kvarters tid ved fuld hammer. Så er mit flødebolleskum blevet stuetemperatur og blevet pisket dejligt stift. Så nu skal jeg fylde det over i posen uden at få fyldt en masse luftbobler ned i. Så det gør jeg lidt forsigtigt. Jeg trykker det godt sammen her. Sådan en sprøjtepose kan være sådan en lille smule svær at håndtere, så jeg synes det nemmeste måde at gøre det, det er at jeg placerer flødebollen, eller det der skal blive til flødebollen, på bordet foran mig, og så tager jeg med et solidt tryk her på toppen. Og så lige så stille sprøjter den hvide skum op her rundt om jordbæret. Så har jeg fået overtrukket alle mine jordbær med flødebolleskum, og nu er vi simpelthen så tæt på at være i mål. Jeg har sådan en lille gasbrænder her, som jeg bruger til at flambere overfladen nu.
Jeg har fået flamberet mine flødeboller, og nu vil jeg lige vise et par forskellige måder, man kan pynte dem på. Man kunne jo også stoppe her og have nogle fantastiske flødeboller, men jeg synes jo lige, det skal have det ekstra wow-effekt. Der var lige lidt forskellige billeder på, hvad man kunne gøre for at give de her flødeboller et ekstra pift. Hvis det var op til jul, så var det måske meget oplagt med lidt grønt, så lignende små juletræer. Midt om sommeren måske noget jordbærstøv, hvad man nu har. Jeg tænker, at Mini får en omgang pistache og lidt guldstøv i dag. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I havde lyst til at se med. Og jeg håber, I vil følge med igen en anden gang. I kan også finde mig på Facebook og på Instagram, og linket til lige præcis den her opskrift, det ligger under videoen.